Jeg står herude, og så er jeg klar til at springe ind, hvis der sker noget, ikke? Mason Sapp løber ud nu. Ja, men jeg har det. De kan ikke gøre noget med mig. Okay, nu løber jeg ud. Ah, pis. Jeg blev fanget. Jeg kaster blind nu, venner. Ja, tak. Han er død. Gem dig, gem dig, gem dig. Så lader vi os her en smoke farm. Bare... vent lidt. Jeg har lige om bag kassen nu. Har på nu. Okay. Husk... åh, det er kloven. Sorry, kloven op. Ja, det er fint. Han er... husk at løje med kick, venner. Ja. Han går tæt på ham og falder ind. Kigget? Nej, jeg prøvede at kigge den. Det lykkedes ikke. Jeg stunner ham. Det er samme ham nu. Min kick er oppe, så jeg kan godt kick ham. Ja, jeg ses her palle. Og løber efter liv. Godt. Jeg silencer ham her. Jeg fik Cyclone en eller anden. Han stjal din Cyclone derfor. Jeg er klar med en blind på Palla. Ja, blind Palla. Han har trinket. Jeg hopper i refill. Ja, jeg får fuld liv. Jeg tager den afsted, bare for jeg er nødt til, at de kan bruge den mod os. Ja. Han har den anden stealth buff. Han har taget den anden stealth buff. Pas på. Han kan se... hvem kan se? Det kan Palan. Palan kan se. Ja, bare træk den ud så, fordi at inden de kommer herhen, så... Jeg har fuld liv. Jeg har fuld liv. Og jeg zapper Palla nu. Palla zappet. 3, 2, 1 kommer på Death Knight. Det er samme Death Knight. Jeg er stunnet. Jeg bleeder til Death Knight, og jeg ses her Palla. Jeg er silenced. Palla i CC. Jeg kigger næste Palla. Ja. Kigger der. Nej, gjorde du? Ja, godt. Okay. Sejle Palla. Og jeg er ved at dø. Det er jeg glemt at se. Sorry. CC Palla. Jeg er stunnet. Jeg blev interrupted. Jeg skal lige have lige 2 sekunder, Ben. Kan du klare den 2 sekunder? Uden at dø? Jeg prøver. Jeg er first data. De har ikke set mig endnu. Jeg hopper på Death Knight. Ja, klar. Det er samme Death Knight. Kan du se til Palla? 3-2, jeg kommer lige tilbage. Jeg løber nemlig ud og fik liv. Okay, så er jeg helt alene. Så er jeg på den. CC Death Knight. Death Knight CC. Death Knight CC. Løb. Ben, jeg ikke. Det er også det. Hvorfor bruger du mig ikke? Jeg prøver. Han så dig. Ja, survival. Er I, Ben, er de efter dig, lige efter dig? Ja, men jeg har alle mine defensive op. Jeg blinder. Kør bjørnen, Ben. Jeg blinder... ja. Blind Hunter og Nuke Dryde. Ja, jamen, det er jeg godt klar over. Det er det, jeg helt nok gjorde. Dit liv. Ja, jeg skal hjælpe dig. Hvor er du henne? Dræb den nu, Ben. Skal jeg åbne med at blive mage? Ja. Yeah. Og så hopper du på Rogue? Hopper på Rogue, når han kommer. Med fuld bleeds? Ja. Okay. Så meget er du for på.
Han er fuld blitz på. Mason i CC, når jeg kan. Cyclone, jeg er skipshottet. Mage blind, mage blind. Jeg er nede under for at prøve at få liv. Jeg prøver at komme efter dig. Jeg er i stealth, jeg håber jeg når at komme væk. Jeg er i stealth væk. Fuck, jeg blev fanget i færre. Jeg er pounced, jeg er pounced. Hver form. Blinder Hunter, Blinder Hunter. Ja. Jeg er altså prøvet at stikke af i mit liv. Ja. Ja, men jeg kan ikke nå dig, Benne. Ja, det er okay. Jamen, det er okay. Jeg prøvede, altså jeg også bare prøvede at stikke af. Der kommer lige en smoke bomb her. Jeg ses her, Shami. Okay, har du CC på? Ikke nu. Der er den nu, kan jeg se. Ja. Jeg kigger næste hele. Ej, jeg er fire. Jeg prøver at starte med Shami. Han er gouge. Shami gouge. Silence Shami. Jeg har en Cyclone til Shami. Han tog den, tog den. Kick that, kick that. Ej, nu fik jeg ikke lov til at kick. Pas på, Ben, jeg pas på. Jeg fik ikke lov at kick den. Det er samme. Jeg har en Insect Cyclone. Den er på. Pas på, pas på. Retaliation, væk, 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 væk. Jeg går ned i det store hul der. Ja. Kunne du ikke lade være med at komme i combat? Din Cyclone er ikke på diminishing, hvad? Burde den ikke være nu, nej. Jeg sagde, om jeg kan få en zap på ham. Jeg er i shadow mode. Okay, det er det samme, det er det samme. Er I vanish? Er du i vanish? Er I vanish? Bare hold dig ud af kampen, hold dig ud af kampen. Jeg er ud af kampen. Ikke se stealth, ikke se stealth, ikke se stealth, ikke se stealth. Jeg er på zap på nu, jeg er på zap på nu. Klar på warrior, klar på warrior. Hop på warrior, ja. Benny. Bare hop, han er out of range. Warrior er fuldstændig out of range. Tag ham derned. Jeg løber. Tag ham derned. Jeg smider CC på Shami. Ja, gør det. Han er i clone. Jeg har blind på ham nu. You warrior, ja. Godt. Hvor var han dum at hoppe så langt out of range. Skal jeg åbne den mage? Ja, jeg springer på Rogan. Okay. Jeg spiller mod den før. Jeg ser Rogan, jeg ser Rogan. Rogan er her. Jeg springer på. Ja. CC er mage. Han er i clone. Han er derovre, Rogan. Jeg er i fuld Cyclone. Er han død, Rogan? Ja, Rogan er død. Nej, er nej, død. Nej, nej. Jeg går over til ham. Jeg blev sattet. Ja. Jeg er sattet, jeg bliver nuket. Jeg hopper på Rogue. Han er arena target 2, ham der Mason der. Jeg har stunnet ham. Han blinkede væk. Jeg er i bæreform. Jeg er cheap shotted. Jeg blev fanget ude. Jeg bliver fanget. Jeg er i bære. Silence mage. Jeg er i stealth. Han fangede mig. Silence mage. Cheap shot, rogue. Jeg løber lige væk og får lidt liv.